Eller har I haft det i gang? Okay. Pyt med det, så tager vi det bare, når du kan høre. Det er også
lige meget. Fordi det er nemlig en anden ting, når man synger en ballade, at der er det enormt vigtigt at lytte til hinanden, fordi nu kan I det, og det lyder godt, så nu har man overskud til at lytte til de andre. Og når man gør det, så kan man nemlig også høre, at de der s'er, de kommer 40 forskellige steder osv. Så når man prøver at lytte til bare sin nærmeste nabo og blive enige om, hey, vi fem, vi kunne godt lige slutte det samme sted med s'erne, så har vi måske kun 5 forskellige steder, at de der s'er, de slutter. Og så videre, så begynder man at orientere sig lidt efter hinanden, ikke også? Så det kunne jeg godt tænke mig, at vi prøvede det en gang til, hvor vi ligesom satte af det samme sted, og huske ikke, at det blev så tungt, det der, så det blev i rytmen. Så, I pray that angels. Ikke også? Så ligesom tænker den her. Rigtig godt. Jeg har enormt meget lyst til, at vi gik op til klaveret i stedet for at stå, så tror jeg ikke, så fik meget gerne for mig. Ja, skiftigt. You.
Ja, så kommer sådan nogle ord, så lige, fordi jeg lægger ikke mærke til det.
forestille jer som rytmisk, altså percussion kommer fra percussion, det vil sige, altså underdelinger, det vil sige trommeagtigt. Vi har ligesom en beatboxer laver også noget percussion, kan man sige, eller i forskellige tromme, rytmer og fedt og sådan noget. Så når man får sådan en tone, eller en lyd uden tone, så er det tit, man snakker om noget percussion, man kan lave med det. Og det er også det, jeg snakker om, når vi rapper, så vi laver bare sådan noget meget percussion der. Så det er bare, og det er det der S også, for de har ikke så meget tone med det der. I pray that angels. Det er bare sådan et ekstra fyldt ting, der kommer på. Vil du ikke gøre det, de har givet os? Jo, det vil jeg gerne. Så meget I kan det selv, så meget det ligger ind i jer selv, desto mindre kan det gå galt, altså, og desto mere kan I også, lige meget hvad jeg gør og finder på, altså. For jeg tænkte også, at kunne finde på at lave noget helt andet, bare lige for at spice det op, eller sige, nu skal vi have noget. Og når I tror i det selv og hviler i det selv, så er det meget nemmere. Så ja, selvfølgelig er det rigtig godt, og det vil vi også gøre en gang imellem og sådan noget. Men når I selv ved, hvor S'et kommer og sådan noget, så er I heller ikke så afhængig. Så kan I tage min hænder og min direktion som ledetråde. Som ligesom når ja henvisninger. Og ikke sådan noget, hvad laver hun? Ikke også? Så det er bare lige sådan en lille catch-up. Der er lige stadigvæk den der. He will take good care of you and me. Ikke også? Der ligger det lidt forskellige steder. Så kan vi lige høre det? Billedet her, I har brug for. Og det samme med right by your side, so
kunne godt sådan til 1. 3. I pray that angels will be right by your side so you may see that God in heaven, He will take good care of you and me. Right by